Jeg synes, han er verdens bedste fodspiller. Det er jo svært at, øh, at, at sætte øh, superlativer på, øh, på den dreng øh, efterhånden, fordi at det er jo helt vildt, det han laver, og han kommer jo til at slå mange rekorder. Jeg synes, han er verdens bedste fodspiller. En ting er, at, øh, at han bare sparker den ind stort set altid, når han får chancen. Det, det men han, han er så god til at komme ind i de positioner, hvor at du får de lette mål. Og man kan også se, at der er intet der er tilfældigt i de måder, som han timer sin løb på i boksen, Han ved præcis, hvornår han skal løbe ind. Og eventuelt reposter. Altså han timer det så godt.